Jeg bor i Aarhus, og her der er der nærmest cykelstier overalt. Men det ser ikke lige frem sådan ud alle andre steder. Hej Ultranyt, det her er min cykel, og det her er min cykelhjelm. Jeg bor på landet, så derfor er der ikke nogen cykelsti. Her hvor jeg bor, er der ikke rigtig cykelstier. Bilen er kørt for stærkt. Og vejen er altså lidt træls. Der hvor jeg bor, der er lange og lige strækninger, så man kan tydeligt se, hvis der kommer nogle biler. Det er bare træls, når man ikke har nogen cykelsti. Ja, det er især på landet, at vejene gør det svært at for eksempel cykle i skole. Det vil Cykelforbundet gerne have lavet om på, og det samme ved de tre, vi skal møde nu. Min mor er ikke så tryg ved, at jeg cykler i skole. Hanna. Altså, jeg bliver kørt. Vilma. Nogle gange, så skal min far, han skal meget tidligt på arbejde, og så cykler jeg. Og Alma. Bor alle tre på landet, omkring Laven i det østlige Jylland, omgivet af marker og skove. Jeg bor sådan oppe i den der bakke, så er der sådan nogle veje, sådan nogle landeveje. Det er sådan ret meget ude på landet. Pigerne går i samme klasse. Mølleskolen, det er sådan den der vej. Det er 5 kilometer væk, tror jeg, siger. Ja. Og Vilma og Hanna gad egentlig godt cykle til og fra skole. Fordi hvis jeg skal tage toget, skal jeg vente i en time. Men de må ikke cykle for deres forældre. Alle vejene til skole er nemlig landeveje, hvor bilerne må køre ret stærkt. Og der er ingen cykelstier, så de kører lige op og ned af bilerne. Biler kører ret hurtigt, så de kommer virkelig tæt på. Mange steder så synes jeg egentlig, det er fint nok, men jeg synes godt, det kan være ubehageligt, hvis der kommer en traktor eller sådan noget, og man sådan skal ind til siden. Oh shit. De kan man se på. Ja. Og pigerne er ikke de eneste, der har den slags problemer. På Instagram og i Ultranet Plus-appen fortalte 400 ud af de 3.500, som svarede, at det er for farligt at cykle der, hvor de bor. Så langt de fleste synes jo, at de fint kan cykle. Men en del fortæller altså også, at de bor på landet eller ved store veje og ikke har nogen cykelstier, og at bilerne kører hurtigt og at de ikke må cykle. Cykelforbundet, en gruppe, som arbejder for, at flere kan cykle, vil gerne have fokus på, hvor svært det kan være at cykle på landet. Vi vil gerne gøre, at det bliver mere trygt at cykle på landet også. Og det kræver altså, at det bliver lavet cykelstier. Det bliver lavet måske nogle brede baner langs med vejen, hvor man kan cykle. Det skal bare være mere trygt. Jeg tænker, at cykelstier vil være en god idé. Og så også især der, hvor der er sving og sådan noget, hvor man ikke kan se, om der kommer en bil. Eller bare, hvor de sådan lavet sådan det der hvide på vejen, så man kan se, sådan, hvor der cyklerne skal være. Det er kommunerne, som står for cykelstierne. Og pigernes cykelrute går gennem både Silkeborg og Skanderborg Kommune. Så vi har spurgt politikerne, der står for veje og den slags, i de to kommuner, om pigerne kan få en cykelsti. Vi kan ikke lave en cykelsti til pigernes skole ind i Skanderborg Kommune. Men til gengæld så planlægger vi at få lavet en cykelsti ind til den næste skole i Silkeborg Kommune. Altså Laven er jo ikke en særlig stor by, kan man sige. Det er nok ikke lige det første, vi giver os til, men i fremtiden, der vil vi gøre meget mere ud af at lave cykelstier mellem to kommuner. Men hvornår det sker, er ikke til at sige. Indtil da kunne pigerne måske overtale deres forældre til, at cyklen er okay. Jo, det tror jeg godt, men altså... Jeg synes heller ikke, det er super fedt. Og ellers er det jo bare at vente og se. Har du også oplevet, at toiletterne på din skole måske ikke er helt så lækre? Måske er der lidt tis på brættet eller lidt papir på gulvet. Det er i hvert fald et problem hos nogle skoler her i Aarhus, og det prøver kommunen nu at løse. Ned til den lyserøde toilet, og det er så nok den klammeste. Det er der mange, der ikke bruger, fordi alle synes, det lugter. Okay, er det lort, eller er det bare beskidt brættet? Okay, det er der toilet, der er klamt. Der ligger lort dernede. Ja, den er. Og det er altså dem her, det handler om. Jeg synes, det er til lidt klamt, fordi der er folk, der har trædt på det, så på brættet, så det helt mudret. På flere skoler i Aarhus er det et problem, at toiletterne er for ulækre. Det er i hvert fald meget beskidt rundt omkring os. Og det er eleverne i 5. klasse på Bakkegårdsskolen i Trige enige i. Jeg synes, de lugter, så ligger der tit på brættet og lort ned i toilettet, og så trækker folk ikke op. Så når det er de sidste par timer, så kan man godt bare holde sig nogle gange. Så kan man bare vente, til man kommer hjem. Jeg giver det 0 stjerner, for jeg har ikke lyst til at bruge det her toiletter. Altså, jeg vil nok give det 2. Jeg giver det 0 stjerner. Jeg giver det 0 eller 1 stjerner. Jeg giver det 2 stjerner. Jeg vil også give det 2 stjerner. Halvdelen af vores elever, de synes faktisk ikke, at toiletterne er pæne eller rene.
Og sådan skal det jo ikke være. Det skal være sådan, så man er tryg og har lyst til at gå ud og tisse, og hvad man ellers skal. Så nu vil Aarhus Kommune give flere penge til skolerne, så de kan få ekstra rengøring på toiletterne. Det vil betyde forhåbentlig, at man har mere lyst til at gå ud og bruge toiletterne, fordi det ser pænt ud. Helt præcis får alle folkeskolerne i Aarhus Kommune tildelt én ekstra times rengøring hver dag i et år. Og den ekstra time skal ligge midt på dagen, i eksempelvis frokostpausen. Så efter frokost vil eleverne møde et helt rent toilet igen. Og det er nogle af eleverne på Bakkegårdsskolen ret glade for. Vi bliver bedre, altså, at folk måske også kommer til at tænke, okay, der er faktisk nogen, der bruger tid på at gøre det her rent. Så altså, kaster vi ikke bare med toiletpapir og gør, hvad vi har lyst til. Så er der flere, der vil have lyst til at bruge det. Og det er, det er jo ikke så godt for en, hvis man ikke tisser og holder sig i lang tid. Det er ikke første gang, at vi taler om klamme toiletter ude på skolerne. Der er i hvert fald mange inden for min klasse, som der ikke har lyst til at gå på toilet, fordi at, de er mega ulækre. Og når vi spørger jer, kan vi se, at det ikke kun er skolerne i Aarhus Kommune, der har problemer med at holde toiletterne rene. Nogle gange kan der være mudder, og så kan der også være folk, der kan trække ud, og så har man ikke lyst til at gå på toilettet. De stinker, og de er klamme, og der er edderkopper over det hele. Jeg synes ikke, at toiletterne på vores skole, de er særlig lækre. Især på drengetoiletter. Jeg prøvede at sige engang, hvor jeg ikke rigtig havde lyst til at gå på toilettet, fordi de lukkede så meget. Og selvom eleverne glæder sig til den ekstra rengøring, er det ikke alle skolens toiletter, de synes er ulækre. Altså pigerne, de bruger det der toilet dernede. Det er et toilet, som det skal være. Jeg vil give det 4 stjerner. Jeg vil også give det 4 stjerner.